Firkant. Han laver firkant nu, så tryk på den runde. Jeg skal finde min mand, jo. Tryk på den firkantet. Det er firkantet. Det er mig, der har bolden. Tryk på trekantet. Kryds. Så er det kryds. Yes! Nej! Tryk på kryds. Nej, du skal bare trykke på kryds en gang. Ja, men kæft, jeg kan. Så kryds nu. Og så kryds. Ej, jeg kan mærke, vi tager. Jeg lader den der. Tak. Kryds. Ej, nu er det sjovt. Nej, nu lever du bare. Nu er det bare fart. Lev. Vi glemte sgu bolden. Det er fint. Nu skal du score deroppe. Det er hvor hvilken henne der. Ja. Så jeg score dernede. Ja. Kryds. Ej, Jonas. Kryds. Og så løber du. Tak. Here we go again. Maluda. Ej, med grineren der. I love breakdance. Jeg scorer med målmanden nu, Sandy. Hey, hvad er det nu? Hvad er det nu, skal langt? Det er mig. Det er målmanden, der spiller. Jeg tror, det var mig. Gud i blå. Det er målmanden, der lever helt ud. Så det er målmanden. Og så ned mod målmanden. Ja! Der er ikke nogen målmand. Prøv lige at tjekke det. Jeg er lidt flere om målet. Jeg tror også, de gør målene mindre. Seriøst, det var tæt på. Fred. Ja. Og så... Men det var fordi, jeg har med at glemme, hvilken farve jeg er. Du er slået. Ja!